Dette hellige evangelium skriver evangelisten Johannes. I begyndelsen var ordet, og ordet var hos Gud, og ordet var Gud. Han var i begyndelsen hos Gud. Alt blev til ved ham, og uden ham blev intet til af det, som er. I ham var liv, og livet var menneskers lys. Og lyset skinner i mørket, og mørket greb det ikke. Der kom et menneske, udsendt af Gud. Hans navn var Johannes. Han kom for at aflægge vidnesbyrd. Han skulle vidne om lyset, for at alle skulle komme til tro ved ham. Selv var han ikke lyset, men han skulle vidne om lyset. Lyset, det sande lys, som oplyser et hvert menneske, var ved at komme til verden. Han var i verden, og verden var blevet til ved ham, og verden kendte ham ikke. Han kom til sit eget, og hans egne tog ikke imod ham. Men alle dem, der tog imod ham, gav han ret til at blive Guds børn. Dem, der tror på hans navn. De er ikke født af blod, ikke af køds vilje, ikke af mands vilje, men af Gud. Og ordet blev kød og tog bolig iblandt os, og vi så hans herlighed. En herlighed, som den enbårne har den fra faderen, fuld af nåde og sandhed. Amen. Der skal være lys, og der blev lys. Og Gud så, at lyset var godt. Og lyset skinner i mørket, og mørket greb det ikke. Lyset, som vi hører om i dag, er evighedens lys. Det lys, der aldrig går ud. Fremtiden kan se tvivlsom ud. Vi ser ind i krig, splittelser, mistrivsel og klimakrise. Nutiden kan være tung at bære. Men ser du med evighedens lys, så ser det hele anderledes ud. Vi har så travlt, siger vi. Højhastighedssamfundet får tiden til at skrumpe ind som en forkrampet brystkasse, der bliver mere og mere spændt. Du skal nyde nuet, lyder tidens mantra. Kom så, bare vær til stede, lige nu og her. Men højhastighedssamfundet får tiden til at gå i stykker i vores hjerner, fordi vi ikke har ro til
at sindet kan binde fortiden, nutiden og fremtiden sammen. Fordi det bare er nu, det gælder. Vi tager tiden fra hinanden, gør den knappere. Klimakrisens refræn lyder: vi tager fremtiden fra de unge, fra de kommende generationer. Men ingen mennesker kan leve uden fremtid, bare i nutid. Så bliver man den spændte brystkasse. Hvis vi tager evighedens tid fra hinanden, så er vi på fuldstændig bar bund. Evigheden er den fremtid, som evangeliet bærer frem. Det er hele historien om dig. At du kommer af noget, er på vej til noget, og nogen venter på dig et sted. Det er evighedens lysende bue, som er spændt ud over dig. Du kommer af noget, er på vej til noget, og nogen venter på dig et sted. Her samler roen sig, og vejrtrækningen bliver afspændt. Hvis vi kun skal forstå os selv i nutid, så udebliver sandheden om os. Vi længes efter tid, for vi har så travlt. Men evangeliet giver os en evighed, som er uanede mængder af tid. Som en bevægelse, vi er en del af, men ikke herre over. Det er større end os. Som et kæmpe verdens åndedrag. En puls. En bundklang for alt, hvad der sker. Og som fortsætter på trods af os. En bevægelse af evighed, som vi kan læne os ind i. Det nu, som vi måske krampagtigt er i, giver måske først mening om mange år. Den spændte brystkasse kan ikke se andet end sort nat. Mørket omslutter. Og det lys, der skinner i mørket, kan måske først ses om mange år. Det er nu, der var dengang, for 2000 år siden, i stalden i Betlehem, gav måske ikke mening dengang, men siden har det givet mening. At Gud skulle vise sig i tiden, i det allermindste, et ugleset sted, og oplyse det mørke, som vi skaber for hinanden og for os selv. Fordi intet er for usselt til at blive elsket. Giv tid til at lade tingene finde sted. Der er sammenhænge og betydninger, som vi ikke kan se nu. Måske ser vi det først om mange år. Når evighedens lys trænger igennem. Der opstår altid nye muligheder,
gennem tidens bevægelse, evighedens perspektiv, er altid et andet. Og derfor kan det sige, du lyser nu, og du vil altid lyse. Frygt ikke. Amen. Og lad os sammen bede. Gud, vi beder dig, trøst og styrk alle, som er syge og sorgfulde, hvad enten de er fjern eller nær. Vær med din lysende kærlighed hos den, som i nat varsomt skal falde i din hånd. Vi beder, Gud, for alle, hvis drømme er landet hårdt. For alle, som står mellem fortidens forlis og frygten for flere katastrofer. For enkerne og de faderløse beder vi, for det frygtsomme hjerte og for de udmattede. For kontanthjælpsmodtageren og hele hendes hus. For hver en flygtning og hver en hjemløs. Vi beder for dig, som ligger vågen om natten og ikke kan få nogen fortælling til at passe. For alle ofre for krig, terror og vold beder vi. Vi beder for alle, som begår vold. Giv os styrke til med din søns sagte mod at tro på og aldrig ophøre med at tro på og arbejde for fred. Lad os aldrig resignere eller give op. Giv dem, som er blevet betroet stor magt og ydmyghed, at de ikke misbruger den tillid, der vises dem. Vi beder dig, læg din tro, dit håb og dine drømme i vores hjerter. Og vis os, Gud, vis os på en eller anden måde, at du griber os den dag, vi falder ud over dette korte, evighedsfyldte livs kant. Amen. Så kommer der nogle meddelelser. I morgen, anden juledag, der er det min kollega Katrine, der har tjenesten her i kirken kl. 10. Julesøndag, som simpelthen falder på den 31. december i år. Kl. 10, der er det mig, der har tjenesten. Og så er der nytårsdag den 1. januar kl. 16, der er det min kollega Katrine igen, der har tjenesten. Og der har vi glæde af trompetisten Joris, som I også har hørt i dag. Han spiller igen sammen med Anne-Kai. Og menighedsrådet, de byder på et glas bobler bagefter. Vi har stadig snaps, dejlig god snaps fra julemarkedet til salg. Jeg kan anbefale det. Og i dag, der samler vi ind til Børnesagens fællesråd, og det gør vi faktisk i hele juleugen. Og de støtter børn og unge i alle mulige udsatte situationer, blandt andet dem, der lever i fattigdom, og dem, der er anbragt uden for hjemmet osv. Og i dag har vi kirkekaffe selvfølgelig, men inde i Paradissalen, fordi der står utrolig mange stole lige inde ved siden af. Lad os med apostlen tilønske hinanden.
hvor Herre Jesu Kristi nåde og Guds kærlighed og Helligåndens fællesskab være med os alle. Amen.